Lægger du æg i, Louis? Mit navn, det er Bo Bæk. Lidt hurtigt. Vi har travlt, ikke? Kom så. Godt. Jeg har brugt de sidste 16 år på at lave mad. I dag har jeg succes. Thomas for satan, mand. Der er 2 minutter til. Nu har jeg sagt ja til noget, jeg aldrig har prøvet før. På bare 1 uge skal jeg forsøge at vende en restaurants nedgang til fremgang. Færøerne midt i Nordatlanten. En isoleret øgruppe med en utrolig smuk, barsk og storslået natur. Her højt til himlen og frisk vind til alle. Det her, det er nordisk, så det batter. Tilsyneladende med alle muligheder for store oplevelser. Bare ikke på restaurant Rio Bravo. Det er sgu da pornografisk, det her. I vil ikke synes om det, jeg skal sige. Har du ikke? Ja, det. Jeg har blandet alting sammen. Ja. Nu begynder jeg ligesom at blive for meget. Han får en ordentlig dasker i ansigtet derinde. Der er godt 48.000 indbyggere på Færøerne, og knap halvdelen bor i hovedstaden Tórshavn. Her ligger også Færøernes ældste restaurant, Rio Bravo. I mere end 22 år har man stolt serveret bøffer til færinger og andet godt folk. For 3 år siden overtog nye ejere restauranten, men desværre er det også det eneste nye, der er sket ved stedet. Hverken menukort eller lokaler har stort set været rørt gennem alle årene, og nu lider restauranten. Det skal vendes, fordi ellers er konsekvensen af restaurationen. Enten lukker den, eller også frasælger vi den. Kutte er Rio Bravos daglige leder, en erfaren herre med mange år i restaurationsbranchen. Jan, 37 år, selvlært kok, som inden Rio Bravo lavede mad til søens folk. Nu har han i 2,5 år stået bag gryderne og grillen som køkkenchef. Folk ved, hvad det er, de kan få, og de mangler måske noget nyt på menukortet. Og endelig Lotte, 24 år, kokkeelev, der af og til giver en hånd med på Rio Bravo. Hold da kæft. Sikke en fantastisk luft. Lige til at få en masse appetit af. Det her må være enhver restauratørs drøm. Men hvad fanden er nu det? Er der et sted, man parkerer hesten? Eller er trådt direkte ind i kulissen til en 50'er-film? Det er jo John Wayne, der er kommet til Færøerne, mand. Hej. Helena. Hej, Helene. Bo. Hej. Ja. Bo. Jan. Hej, Bo. Der er måske ikke så travlt. Nej, det er meget slet ikke. Nå, okay. Men så er der jo plads til mig derinde. Så går jeg ind og spiser. Ja, masser af plads. Gennemført. Det skal de skulle have. Det er jo væg til væg kitsch. Det her sted kalder sgu mest af alt på en omgang øl og et raflebær. Og det skal helst være efter mørkets frembrud. Nå, men forhåbentlig kan menukortet overbevise en om noget helt andet. Nej, kortet er jo gigantisk. Hvorfor? Har de drukket sig pivstive i bananlikør, da de sammensatte det her? Hawaii-bøf, stegt banan, ananas, tabasco-stik flamberet i tequila og gorgonzola-smør. Kødretter med eller uden fedtkant. Tequila flamberet peberbøf, hidalgo-stik med stegt mangofrugt og urtesauce. Helvede er det gået galt, altså. Jeg skal prøve en Hawaii-bøf. Det har jeg aldrig prøvet i hele mit liv. Okay. Hvordan Så må jeg er prøve den det her. stegt? Jamen, hvordan synes I, det skal steges? Medium, vil jeg sige, er det bedste. Medium? Ja. Så tager jeg den medium. Så jeg vil gerne prøve en skalddyrssuppe. Det må I kunne heroppe. Den er også meget god. Ja. Det er. Lad os bare prøve cocktailen med Atlanterhavsrejer også. Yes, så skal du også få. Ja. Værsgo. Tak. Det er et dejligt brød. En rejcocktail. Hold da op. Værsgo. Tak. Hvad gik der? 2 minutter? Det er jo helt sindssygt. Det er hurtigt. De er klar derude. Det er godt. Jeg tror, at det er den dårligste salat, der findes på kloden. Det er kinakål. Hvad er helvede så? Kinakål. Jeg skal ikke søge. Værsgo. Tak. Men der går sagt med stærkt. Det er 30 sekunder siden, ikke?
Der er ikke fisk i det her. Det er vand. Måske lidt mælk. Og så er det terningen. Så er der ingen grund til at have retten på, altså. Nej, det gider jeg ikke. Og hvad nu det? Så har Hawaii-køkkenet i fuld gang. Undskyld, jeg griner. Jeg smiler mig. Jeg har aldrig prøvet det før. Det er sgu da pornografisk, det her. Hold nu op. Kære venner, det er da ikke Playboy Channel, jeg har havnet på, vel? Jeg er sgu lidt i chok. Jeg vidste slet ikke, at man kunne få den slags mad mere. Der er 4 kulturer, der mødes på en tallerken. Hvad tænker de på? Der behøver ikke at være grindeval eller søpapegøje på menuen, men tingene må for helvede da godt have en vis relation. Vi er på Færøerne, for Christ's sake. Nej, jeg må ud. I vil ikke synes om det, jeg skal sige. Jeg synes ikke, det har været behageligt. Suppen. Jeg tror aldrig nogensinde, den har ramt noget, der minder om skalddyr. Rejecocktail. Ja, jeg har aldrig forstået den. At man lægger dressingen enten i bunden eller i toppen, og man kan ikke marinere den, fordi så vil det hele falde ud. Det synes jeg personligt er lidt synd. Bøffen. Stegt rigtig godt. Jeg har 15 bøffer på kortet, så jeg kunne godt have valgt bløde løg eller nogle af de andre ting. Men jeg er nødt til at prøve at finde ud af, banan og ananas, virker det på en bøf? Og det synes jeg personligt ikke, det gør. Jeg synes, det er kukuk. Det er uinspirerende, det er dødt og kedeligt. I har de gæster, eller I har ikke nogen gæster, fordi maden er simpelthen ikke god. Jeg tager, altså hvis jeg kan godt tage skylden for mig. Jeg har ikke nogen problemer med det. Det er ikke det mest spændende, der ligger på den tallerken. Men Vi har været inde på mange gange, hvor vi ikke skal lave altså, garnityre og alt sådan noget. Og så simpelthen, ja, og vi skulle kartofler, det skulle være forskellige fra dag til dag. Jamen, det mangler der også bare gamle jas. Men skal den her skud vendes, må alle lægge kræfter i. Det er ikke fordi, jeg forventede mig store færøske specialiteter her. Men jeg kunne det mindste tillade mig at forvente noget god mad. Men det er ikke det, jeg har fået her. Når man ikke gør noget ved det, så ligger man som en redder. Så bliver gæsterne væk, og så går man konkurs. Jeg bliver simpelthen nødt til at se, hvilke råvarer de bruger i køkkenet. det er så ellers de varer, som vi bruger. Og det er så vi bagved. Men Okay, jeg er med på, at vilkårene er noget anderledes her mod nord. Men der er sgu aldrig nogen grund til at springe over, hvor gaden er allerlavest. Og problemet med pulverbouillon er, at der er omtrent lige så meget ægte kylling eller okse i, som der er vindstille dage her på Færøerne. Okay, det er så sommerkortet, det her forløgssuppe. Hvor tit skal jeg sige det? Friske råvarer er alt. Om du kan da lave mad, hvis der er i stranderinde. det skulle jeg gerne komme med. Ja. Det er så hummeren. Ja, men Hvad for en spiser jeg, den eller den? den du fik i dag, det var den der... Og det var den. Ja. Helt ærligt, venner. Hylder op og hylder ned. Sig mig, er der indgået et sponsorat med pulverleverandøren her i Biksen? Det er simpelthen for slapt. Kylling og kalkunkrydderi. Krydderiet er også velegnet til sammenkogte retter, hvor lyskød anvendes. Det kan også bruges til fisk og mørkere stykker kød. Det kan bruges til alt. Hvorfor? Altså, har du ikke? Ja, da. Hvad? Jeg tror sgu køkkenets tavse kriger i bund og grund drømmer om at give pulveret og de hurtige genveje et ordentligt los i røven. Der er nok bare aldrig nogen, der har vist ham alternativerne. Hvordan skal man kunne savne noget, hvis man ikke ved, det eksisterer? Er det sjovt at lave mad her? Du venter på svar? Det virker bare ikke som om, at det er så inspirerende, vel? Altså for mig er det... Inspirerende og sjovt? Nej, det er det nok ikke. Det skal bare fungere, altså til daglig. Okay. Det går ud på. Tak, skæbnen. Det forklarer sgu meget. Kom nu, kære venner. Jeg har set nok trist garnityrer og pulvermad for i dag. Så inden øgekulderen og kvalmen sætter ind, tror jeg hellere, jeg må trække mig tilbage. Jeg vil bare sige tak for i dag. Nå, var det alt? Jeg er ikke helt overbevist om, de har fattet situationens alvor. Skal det her projekt lykkes, skal vi vist alle til at tro på mirakler. Det kan godt være, at Rio Bravo engang har været fantastisk. Men det er det ikke mere. Jeg mener, hvad behøver man at sige? De har 3 versioner på hummerpulversuppe. Den har jo fungeret før, så... Men det gør den måske ikke mere. Sløseri, dovenskab, når det er værst.
Hvad giver det? Rio Bravo? Jeg tænkte, at jeg skulle lave en bearnaisesauce. Har du prøvet det før? Nej. Jeg er meget tæt på at være i en tilstand af chok. Hvordan smager det? Helvede. Kom så. Det er så skidt, som det overhovedet kan blive. Mit første møde med færøsk mad var mildest talt chokerende. Der er 4 kulturer, der mødes på en tallerken. Køkkenet serverede de mest aparte og smagsløse retter, jeg i hele mit liv har fået. Der er ikke fisk i det her. Jeg synes, det er kukuk. Så det kræver vist et mindre mirakel, hvis Rio Bravo skal blive til en ordentlig restaurant. Det er min anden dag på Færøerne. I går oplevede jeg et sandt helvede af pulverprodukter. Og et køkken, hvor der praktisk talt ikke blev lavet mad. Jeg har brug for at finde ud af, hvad køkkenet egentlig kan lave fra bunden. Så derfor vil jeg sætte dem til at lave en ret for kokkeskolens andet semester. Og noget, der burde være elementær viden for enhver kok. Jeg kunne godt tænke, at jeg skulle lave en bearnaisesauce. Som du synes, det skal være. Altså, jeg kan lave den ud af det der, som vi har. Jeg kan ikke lave den på den anden måde. Hvordan kan du lave den? Ja, på knor. Okay. Kunne I tænke jer at lære, hvordan man laver den? Ja. Jeg er meget tæt på at være i en tilstand af chok. Bearnaise for helvede. Det kan almindelige mennesker finde ud af. Men det kan de ikke. Jeg skulle i tvivl om de 4 dage, jeg har tilbage, er nok til at lære køkkenet at lave god mad. Men vi må jo starte et sted, og det er at få skilt nogle blommer fra viden. Først 2 spidskefulde eddike og en lille smule salt. Det binder væsken nemmere. Og så skal vi have lidt vand. Og 2 af dem, ikke? 2 vand, 2 eddike, 5 æggeblommer og en teske salt. Og lidt smør. Det farligste, der kan ske, det er, at æggeblommerne koagulerer. Og det kan jo ske, hvis de får for høj varme. Man skal hele tiden have bevægelse. Så drejer man gryden lidt en gang imellem. Og 8-taller hele tiden, ikke? Prøv at se her nu, hvordan det ændrer sig. Og lige pludselig begynder det her at blive rigtig tykt. Når piskeriset trækker spor i æggemassen, er den klar til det lune smør. Så i stedet for at lave 8-taller, så pisker jeg kun et sted og hælder smør i langsomt. Vær opmærksom på, at sovsen kan skille, hvis smøret er for varmt eller koldt. Vi kommer en lille smule syre i. Der kan jeg bedre lide citronsaft for at få noget, der er mere frisk. Yes, sådan laver man bearnaise. Men den er uden frisk estragon. Det kan ikke skaffes på Færøerne. Nu er det Jans tur. Værsgo, sæt i gang. Tak. Bearnaisen kræver, at man pisker rigtig meget. Så for han ikke starter med at smadre sin arm, får han et lille tip om 8-tallet. Jeg har en meget speciel lyd. Og så prøv at se, hvordan jeg holder her. Så det er kun håndledet. Hvis man står sådan her, så bruger man hele armen. Og så bliver man meget stram. Okay. Okay, al begyndelse er svær. 8-taller, det bliver det ikke selv. Pas nu på med varmen. Så sker det. Æggene koagulerer. Prøv at høre. Lige så snart den er koaguleret, så er det slut. Så starter du bare forfra. Der er ikke noget der. Nej. Op på hesten igen, Jan. Er der salt i? Nej, ikke endnu. Der skal salt i fra starten. Det er jo det, der binder det sammen. Du er tæt på. Så smager du den til. Fik du nok citron i? Ja. Må jeg smage sovsen? Ja, den er lidt for sur. For meget citronsaft. Tillykke. Nej, det er virkelig flot. Det er virkelig flot. Rygter om hjemmelavet bearnaise går hurtigt her i Tórshavn, hva'? Må jeg prøve at smage din sovs? Ja. Uden at smage godt. Ja, uden at smage godt, ja. Det må du så til at Det smager noget bedre. Jeg er mere optimistisk end bare for en time siden, for det viser sig sgu, at Jan har noget håndværk i sig, at han kan lave en bearnaise på kun 2 forsøg. Men håndværk er ikke nok for at redde Rio Bravo. Det kræver sgu også en stærk ledelse, der ved, hvad de vil med restauranten. Og hvad er den røde tråd så? Altså, den røde tråd er jo flere tilfredse kunder, og så vil det jo spredes ganske simpelt, og så som forretningen kommer til at Og gå. hvad skal tiltrække gæsterne her? Altså, det skal være en god atmosfære, og altså, ja. Os. Altså, hvis du forstår. Nej, jeg forstår ikke. Det er vist så med visionerne. Cody har ikke den fjerneste idé om, hvor restauranten skal hen. De aner simpelthen ikke, hvad der smager godt og dårligt. Derfor har jeg tænkt på en provokerende idé, der forhåbentlig vil få dem til at forstå, hvor dårlig mad de laver. Jeg kunne godt tænke mig en Hawaii-bøf. Hawaii og En Hidalgo.
Og en tabasco. Bum, bum, bum. Hawaii. Hidalgo. Tabasco og Hidalgo. Så er der styr på de 3 retter. Jeg tager dem med ud i baglokalet, uden køkkenet ser det. Her tager jeg ganske enkelt hver af de 3 retter og blender dem med lidt vand. Op i et shotglas, og nu skal de smage deres egen medicin. Jeg håber virkelig, at det her kan overbevise mig om, at banan, tabasco, tequila og hvad de ellers putter oven på bøfferne bare ikke smager godt. Men i al sin enkelhed, så handler det om én ting. Det skal smage godt. Hvis grundsmagen er kuk, så er det ligegyldigt. Hvad synes du, det smager? Af helvede til. Tak, fordi du er ærlig. Hvad siger I? Det smager lort. Af lort. Mandler. Og så lad os komme videre med den næste. Det er ikke et Bailey shot. Det er ikke til at se, hvad det smager af. Det smager ikke af noget. Altså. Så den sidste. Okay, den bøf med fedtkant er ikke lækker blendet. Hvordan smager det? Af helvede. Kom så, smag. Det var Jamen, du skal gøre det. Ja. Den faldt vist ikke helt i Helenas smag. Okay. Var det noget, I havde lyst til at gå ud og købe? Nej. Det er det, I serverer her. Det er ikke så godt. Nej, det er ikke god smag. Jeg tror sgu, de har fattet pointen. Det er så skidt, som det overhovedet kan blive. Men nu er det slut. Nu skal de fremad. Jeg må hjem, så må jeg udvikle et kort, som de kan køre med herinde. Og så skal de fremad. Vi skal have noget glæde ind i dem. Noget entusiasme. Det er min 3. dag på Færøerne, og jeg er fortrøstningsfuld. Med lidt ekstreme metoder fik jeg dem til at indse, at de laver forfærdelig mad. Nu skal de se mit nye menukort, men jeg er lidt spændt, for jeg har valgt at skrotte alt det gamle. Der er intet tilbage. Hvis de accepterer det, vil Rio Bravo være en fuldstændig ny restaurant om 3 dage. Jeg har været ude og købe varer ind. Nu skal de sætte lære at lave mad. Spørgsmålet er så, om det er for stor en mundfuld for Jan. Hvad så, banditter? Er I spændte? Ja. Og det er med god grund. Nu skal vi ændre det her sted fra Western Saloon til restaurant. Der er kun 9 retter på det nye menukort, men det er der en god grund til. Det er fordi, at det tager lidt længere tid at lave ærlig mad. I modsætning til det gamle kort skal alt laves fra bunden. Så der er en masse pulver i maden. Nej. Pulver er bandlyst, og så vil retterne på det nye menukort alle sammen se forskellige ud. Så kan man få lyst til at vil komme tilbage og prøve den ret. Hvad synes I? Hvad siger du, chef? Jeg synes, det ser da ikke helt uoverskueligt ud. Så. Lad heller ikke narre. Der er masser af arbejde. Jeg havde bare ikke regnet med, at der skulle skiftes så meget ud. Altså, der er jo ingenting tilbage. Men inden vi laver maden, har jeg lige en opgave til Kuri. Så om 2 dage, der genåbner I, og der skal være fuldt hus her. Og der synes jeg, at du skal være ansvarlig for at få fat på de mennesker, som kan hjælpe Rio Bravo med at få succes igen. Skal vi gå ned og hente varen? Jeg har fyldt bagagerummet med alt, hvad Færøerne har af friske grøntsager og krydderurter. Jeg tror sgu aldrig nogensinde, der har været så mange friske råvarer her i køkkenets 22-årige historie. Inden jeg går i gang med at vise dem de nye retter, sætter jeg tøsserne i gang med at rense grøntsager og Jan til at filetere kødet. Kød ved han jo noget om, men resten skal jeg lære ham. Lav et naturligt knæk der. Og sådan sikrer man sig mod at spise den kedelige del, der travler, uden at skære for meget af. Så skal torsken fileteres. Det du gør, det er, at du lægger simpelthen kniven ind. Og lad kniven følge benet. Det slag, der er her, det tager vi også af. Så du bruger resterne fra torsken sammen med jomfruhummeren til at lave souffléfarsen. Nu skal du tænke. Vi laver souffléboller af jomfruhummer, torskeslaget med æg og mælk. Det giver, at vi tager 1 jomfruhummer og trækker den 4 gange. På den måde tjener man stadig penge ved at udnytte alt fra hummeren og torsken. Og så skal væsken lige siges fra skallerne, og så skulle den vist være hjemme. Giver vi den lige opkog, og så smager vi, hvordan den smager. Lotte og Helena, prøv at komme en gang. Så er Rio Bravos første hjemmelavede ret færdig, og jeg er spændt på, hvad de siger. Soufflébollen, der er bagt. Suppen oveni. Få spis. Hvad siger du? Det smager fantastisk. Hvad? Ja. Lige her, englene synge. Det er skræmmende, at det er en verden, de slet ikke kender til. Friskhed. Men hver gang de smager noget, så lysner de op. Jan har set, hvad det kræver at lave rigtig mad, og spørgsmålet er så, om han har noget selvtillid tilbage. Tror du kan lave det?
Ja, det tror jeg godt til. Har du lyst til det? Ja, absolut. Og så er der lige en anden helt absurd ting. For eksempel, jeg laver mad til personalet. Vi gider ikke spise det, som vi har på menuen. Er det rigtigt? Gider de ikke spise det der på menuen? Er det rigtigt? Ja. Hold da kæft. Jeg har aldrig hørt noget lignende. Nu må jeg skynde mig at vise dem resten af retterne, så de igen tør spise på deres egen restaurant. Skal vi gå i gang? Pensler jeg lamme med sennep. Færdig. Værsgo. Her er Rio Braves nye menukort. Grønne asparges med hollandaise og revet peberrod. Dampede muslinger med urter. Jomfruhummersuppe med en lille soufflébolle. Og så rejecocktailen. Det hele vendt dejligt sammen. Torsk med ærter, kapers, oksehøjreb med bearnaise, lammekulot på oliven og fennike, kronhjortfilet vendt med enebær, og til sidst en peberbøf med bløde løg og kartoffelmos. Hvad synes I? Det er det her, vi skal gøre nu. Det ser rigtig lækkert ud. Men den her, det er til dem, som har fisket for meget i deres liv. Den her kartoffel skal følge alle hovedretter. Sådan så alle får kartoffel. Jeg har bare lyst til at spise. Ja. Meget godt. Det her, det bliver vores nye hit. Det er den her. Du har slet ikke smagt det andet endnu. Nej, men det jeg kan smage, jeg kommer dertil. Det er vores nye hit. Det smager rigtig godt, den her. Ja. Ja, jeg kan blive ved med at spise. Så. Selvom at det er færre retter, end det plejer at være, selvom det er mere enkelt, så er det helt klart i starten, så vil det blive mere kompliceret for dig. Ja. Det er en helt ny verden. Mm. Det er en verden uden pulver, ikke? Jo, det er en verden fuld af smag, faktisk. Ja, det er så fedt at kunne hjælpe og give dem sådan en oplevelse. De er alle sammen helt rundt på gulvet. De ved ikke rigtig, hvad de skal sige. De ved bare, det er rart. Jeg tror, det bliver dit. Ja. Det tror jeg godt. Men i morgen, der skal han lave det selv. Fucking hell, mand. Jeg har blandet alting sammen. Ja. Jeg har godt tænkt mig at være fri. Pas på din olie. Nej. Måske. Han får en ordentlig dasker i ansigtet derude. På restaurant Rio Bravo kan kokken ikke lave de mest elementære ting. Godt til, at jeg skulle lave en bearnaisesauce. Har du prøvet det før? De ved godt selv, at den er gal. Men ledelsen aner ikke, hvad de skal gøre. Jeg kan godt tage skylden på mig, det er ikke noget problem. Så der er kun én ting at gøre. Hvordan smager det? Af helvede. Kom så. Jeg viste den nye mad, Det ser rigtig lækkert ud. og glæden kom tilbage. Det er det her, vi skal gøre nu. Det er min næst sidste dag på Rio Bravo. Nu skal det vise sig, om Jan kan lave rigtig mad. Noget, der bare minder om de retter, jeg viste ham i går, ned på tallerkenerne. Jeg ved godt, det er urimelig meget at forlange af en uuddannet skibskok, men vi har travlt. Hvor lang tid skal det tage at lave? Vi taler om 9 retter. En time? En time. Det er fint. Du er travlt. Måske lidt for travlt. Er det en forret eller en hovedret? Det er en forret. Hvorfor bruger du så de store tallerkener? Det starter ikke for godt, det her. Ny tallerken, sømand. Nå, lad mig se, hvordan han klarer den næste forret. De dampede muslinger. Der skal smør i os. Smør i os. Og nu har han også glemt at krydre kronhjorten. Indebærmarineringen var det, der løftede retten. Men nu ligger den bare der, som om det var en af hans triste Hidalgo-steaks. Fucking hell, mand. Jeg skal jo lære sådan en fejl. Så ja, så måske går det bedre om 1,5 time. Men jeg er seriøst bange for, at de løber tør for tid, hvis de ikke strammer sig op. Var der tomater i går? Lige til skraldespanden. Der er tomater i dressingen, men ikke friske i salaten. Og Tak. hvis ikke Jan snart gør noget ved lammet, får vi brug for brandvæsenet. Hvem tager så kødet på panden? Der er ikke noget blod på panden. Nå, den pande. Ja, den pande. Der er vist ingen grund til at spørge, hvordan han selv synes, det går. Han kollapser helt. Han har sandelig fundet ud af, hvad virkeligheden den går ud på. Og det er, at man skal have fokus. Og du droppede at komme mynte i her. Det er mynte. Må se. Nej, det der, det er rosmarin. Jeg forstår godt, det kan være svært, når man er kok i et land, hvor det eneste grønne, der gror, er græs og mos. Men hvis man ikke kender forskellen på krydderurterne, Basilikum. bliver det meget svært at krydre maden. Basilikum.
Spis en. Han må da i mindste kunne smage forskel. Er det det der, vi karakteriserer som basilikum? Nej, godt. Jeg skal nok lægge myntebladene på. Det er så let. Jeg tænkte på, hvornår det går op for dig, at det her, det er kalven, ikke? Til peberbøf. En ting er urterne, men kødet. Det kan simpelthen ikke passe, at han ikke kan kende forskel. Jan har byttet om på kødet på alle kødretterne. Men han har ikke selv opdaget det. Den her, den skulle så være færdig. Kartoffelmos, bløde løg og peberbøf. Skal vi lave en ny tallerken? Jeg tror så småt, det begynder at dæmre, men kig dog på menukortet. Der er lampe, og det er Jeg hætte. har blandet alting sammen. Ja, men det er okay. Træk vejret, og så lav det om. Du er så tæt på at være ved målet. Men altså, Jan, husk nu, der kommer kun 60 i morgen. Det ser ærligt talt rigtig sort ud for Jan ude i køkkenet. Jeg bliver helt bange for, om opgaven er for stor. Skal han gabe over mere, end hvad selv en grindehval kan klare? Så er det færdigt. Færdig? Timen er gået, og Jan nåede lige præcis at lave alle 9 retter. Jeg tror, den her den er meget rød, når jeg skærer i den. Hvad vil en færing sige til det? Den er ikke så godt. Lammet her. Det fik for meget. Jeg føler mig ikke sådan... Tjek på tingene, nej. Hold da kæft, mand. Hvordan skal han så klare min næste udfordring? Om 2,5 timer. Der har jeg inviteret nogle af mine gode venner. Det er Jan Restorff fra Søllerød Kro. Så er det Martin Restorff, tidligere ejer af Hafnia Hotel. Og så er det Kira Restorff, tjener hos mig. De kommer, og så skal de spise alt det her med os. Og det er en test. Hej, Bullerbass. Jan har god grund til at skide i bukserne. For med en ny Michelin-stjerne i baglommen er Bullerbassen en af de mest kyndige og kritiske madeksperter, der findes i Danmark. Om jeg har mod på det. Jeg kan godt tænke mig at være fri, men... Selvfølgelig virker det som en uoverkommelig opgave for Jan lige nu. Men jeg tror, det er vejen frem for ham. Han skal presses noget mere. Der er aldrig nogen, der har skubbet til ham. Kan godt. Det kommer. Så hold fokus. Endelig begynder det at køre lidt bedre. Der er fokus og tempo. Tallerkenerne bliver ovenikøbet varmet i ovnen. Jan er begyndt at multitaske og laver 2 retter på én gang. Det er flot. Nu husker han også selv smøret til de dampede muslinger. Og på kort tid har han banket 3 flotte forretter afsted. Er det jomfruhummer, suppe? Ja. Med forretterne på bordet er det tid til at vende opmærksomheden mod hovedretterne. Og så sker det, der bare ikke må ske. Maden er færdig, det hele står i klappen. Og mens gæsterne sidder og venter, så har Jan fået problemer med bearnaisesaucen. Du hælder bare nu. Og ja, der skal se lige her. Så nu er den blevet for varm. Ingenting at gøre nu. Uden skilt. Hent nu æggeblommer. Vent. Vent. Stop den. Stop den. Hey, stop. Ikke falde ud til kaffen. Jeg forbarmer mig sgu over stakken. Jeg synes sgu, han har gjort det godt indtil nu. Men han når aldrig at lave en ny bearnaisesauce, hvis han skal starte forfra. Så en lille fiberredning, og sovsen er klar til servering. Så sig de magiske ord. Værsgo. Og nu er det bare at vente på den hårde dom, for det er ikke hvem som helst, Jan har lavet mad til. Det er lidt svært at få fat i. Jeg vil starte med at sige stort tillykke. Jeg synes virkelig, det er godt. Velsmagende, konsistent er gode, det er varmt, der mangler ikke noget. Det er helt i orden. Det er formidabelt godt lavet. Det er et fantastisk måltid, jeg har fået i aften. I skal bare holde det niveau, jeg har kørt i aften, men så har I noget i toppen. Så skal I bare gøre jer klar i køkkenet, så får I travlt. Så tak. Wow. Ja. Wow. Jeg er målløs. For 3 timer siden fuckede han alting op, og nu får han ros af chefen for Søllerød Kro. Håndværket er sgu ved at komme tilbage til Jan. Du er dygtig. Du kan godt. Du skal bare skubbes. Hold op en udvikling. Det er jo helt enormt, så meget han bevæger sig i øjeblikket, Jan. Nu har jeg det faktisk godt. Ja. Jeg håber bare, han kan lave det til 60 mennesker i morgen. Det er testen. Det er min sidste dag på Færøerne, og i aften skal Rio Bravo åbne med det nye menukort. For at markere skiftet fra det gamle til det nye, har jeg besluttet, at Jan en gang for alle skal skille sig af med pulverhelvede for baglokalet. Gå
ned mod havnen. Åbn posten. Hæld det ud i havet. Jeg bliver helt i tvivl. Kan man byde fisk det her? Sådan. For 3.000 kroner tørfoder af værste skuffe lige ude i Atlanterhavet. Tilbage i restauranten vil jeg lige høre, om Cody han har fået fat i de rigtige gæster til genåbningen. Og så synes jeg, at du skal være ansvarlig for at få fat på de mennesker, som kan hjælpe Rio Bravo med at få succes igen. Hvad for nogle mennesker har du fået fat på? Diverse aviser, der er, og ugeavis, som kommer ud i alle hjem. Og så har vi radioen, der kommer forbi. Og så er der et turistbureau, der kommer. Ham der borgmesteren? Borgmesteren, ja. Måske, ja, han kommer. Hvordan kunne du glemme ham? Det er han er her til hverdag. Flot, Cody. Han har sgu løst opgaven fremragende. Det bliver stort, det her. Det er præcis den type kunder, der kan hjælpe Rio Bravo i fremtiden. Og virkelig give det et boost. Ja. Der kommer gæster lige om lidt. Hop ud i køkkenet med jer to. Giv den gas. Yes. De har enorm lyst til den her forandring. Og de har en enorm lyst til kollektivt, at den her virksomhed den skal få en succes. Så jeg tror faktisk, at de løfter opgaven i aften. Men Jan får tæsk. Han får en ordentlig dasker i ansigtet derude. Det bliver hårdt for ham. Meget hårdt. Så er det sgu nu, Jan. Til Jan Willemoes. Jan Restorff er en succesfuld konsulent med et kæmpe netværk, og hans anbefalinger kan virkelig betyde meget for fremtiden. De har omkring 50-60 kommissioner. Godt at se, at de kommunikerer. Lotte, 4 rejer på plads. Der er flere bestillinger på bøf bearnaise. Nu håber jeg, at de har styr på det. Jeg tror, den er ved at skille. Må jeg se? Jeg er helt sikker. Nej, ikke igen. Nå, pyha. Det er godt så med, tror jeg. Der var jeg sgu ved at blive rolig. Så var det godt nok. Men det kører med forretterne. De er klar på ingen tid, så her er der ingen grund til bekymring. De er gode. Og så kan Helena bære de første forretter ind på rekordtid. Klarer det fint. Jeg er sgu overrasket. Jan har styr på det køkken. 2 gange rejer på plads. Bare han kan holde den her stil. Jeg har bare finnet bare nice sales og pulver her faktisk. I mellemtiden er Færøernes svar på Jørgen Hjorting ankommet. Bong. Og bestillingerne drøner ind. Sammen med 2 rejcocktail. Suppe Lotte. Men de fylder sgu godt med ude i køkkenet. Og radioverdens forretter er klar på bare 5 minutter. Men nu begynder Jan at stress, og jeg må huske ham på flere og flere ting. Salat og kartoffel. Værsgo. Det summer af liv i restauranten, og nu er byens mægtigste mand ankommet. Det er borgmesteren, der kommer der. Og her kan du se. Jan, sig hej til borgmesteren. Ikke lige nu, jeg har ikke tid. Ja, okay. Det må vi. Restauranten er halvt fyldt. Spredte bestillinger. Maden kommer rimelig godt afsted. Jan er ved at være rimelig presset nu, men jeg tror, han holder hovedet koldt. Men kun tiden vil vise, om han overlever. Nej, nu begynder jeg ligesom at blive for meget. Jan er kommet bagud. Jan, hvor 2. Han har mistet kontrollen og ikke styr på kartoffelmosen. Mosen. Det begynder at ligne noget, jeg har set før. Du skal have noget tykkere, end den er. Den er på tynd. Han har fuldstændig mistet overblikket i køkkenet og vivler rundt om sig selv. Han glemmer selv de mest basale ting. Skal jeg have overblik først? Svampe. Normalt holder jeg mig fra det, men herregud, 60 mennesker, nyt menukort, det er sgu en uoverkommelig opgave næsten. Så for at undgå, at køkkenet kollapser, beslutter jeg for at give en hjælpende hånd med. Og endelig lykkes det at få maden ud til gæsterne. En peberbøf. Ja, tak. Og så kan Jan fortsætte alene. Er du med nu? Hvad? Ja, det tror jeg er. Men jeg er stadig nødt til at være efter ham med finishen. Nej. Ske. En til. Ud over peberet. Sådan. Og så får radioverdens bord hovedretterne, som de skal se ud. Prøv om at bærne sig som ægte. Det ser ud at være fuldstændig. Det er dårligt at sige det. Sandhedens time. Det er nu, Jans Bernet skal stå sin prøve. Okay.
Det er jo fremragende. For 2 dage siden havde han aldrig prøvet, og nu kan han. Prøv at høre, lige så snart den er korreleret, så er slut. Så starter du bare forfra. Jeg er ikke noget der. Nej. Det var rigtig god mad. Jeg fik en ordentlig peberbøf. Rigtig god dreng. Det var saftigt, og det smagede godt. Det var kraftigt smag i den. Det var kanon. Det var virkelig kanon. Men hvad siger borgmesteren? Det smager virkelig godt. I hvert fald ny design også. Der er lidt mere klasse, lidt mere stil over det. Serveringen er også mere i løft opad. Det er jo helt utroligt. Jeg har aldrig set en restaurant rykke sig så meget på kun 5 dage. Nu håber jeg sgu, at de holder fast. Hopper I tilbage på den anden vogn, eller er det her fremtiden? Ja, det vil helt sikkert være grundmodellen, man kommer til at køre. Okay. Men altså, den rene vare, ikke? Det er fremtiden. Ja. Det var det. Ja. Fuldt hus. Alle retter. Det gik som skuld. Næsten. For 5 dage siden, da jeg besøgte jer, der synes jeg, det var noget af det dårligste mad, jeg har spist i mit liv. Vitterligt. Vitterligt. Og hvad I har formået at vende det til nu, er jo helt fantastisk. Ikke? Jeg synes, det er super flot. Altså, jeg er meget stolt på jeres vegne. Jo. Tak for den her gang. Men jeg kommer jo igen, ikke? Tak for den her gang. Ikke? Det er også det samme. Og det var en modig beslutning, du tog. Det er overstået, og vi kan godt. Vi kan godt det her. Vi kan jo nok finde ud af det. Man er jo helt varm om hjertet. Han var en skod skibskok. Ingen gang det, da jeg kom her. 5 dage senere har han formået at gøre en hel restaurant. Ja, næsten lykkelig. Ja, rimelig stolt. Ikke bare en lille smule. For jo, det er godt. Helt. De har alt i alt skabt en fantastisk aften i aften. Og kan de blive ved med at gøre det, så har de en succes. Så tillykke, Rio Bravo. Det var fandme godt gået. Hej, hvad vil? Hej. Jeg har en lille ting, jeg godt kunne tænke mig at finde ud af. Vi skal se, hvordan det går med bærnæsen. Hvad så er det nu, jeg skal have en skideballe? Mere af det. Mere af det? Ja, og den skal have mere smør i sig også. Første gang jeg besøgte Rio Bravo, var maden så dårlig, at det nærmest var komisk. Det er sgu da pornografisk, det her. Hold nu op. Køkkenet havde ingen faglig stolthed, Det skal bare fungere. så jeg måtte lære dem at lave mad fra bunden. Prøv at se her nu, hvordan det ændrer sig. Men genåbningen blev en kæmpe succes. Rigtig god mad. Jeg er tilbage i Torshavn, og jeg er spændt på, om de har holdt standarden. Og om jeg stadig kan få min hjemmelavede bearnaise. Hej, hvad vil? Hej. Hvordan har du det? Fint. Ja, fint. Det er sgu godt at se. Køkkenet ligner det, jeg forlod. Jeg tror, sørme færingerne har lyttet. Er der sket noget siden sidst? Det er da blevet mere spændende, det hele. Okay. Det synes jeg. Så det var ikke helt forkert, alle de ting, jeg har gået og prædiket? Nej. Hvad? Det har jeg da heller aldrig sagt, det var. Men? Jeg har en lille ting, jeg godt kunne tænke mig at finde ud af. Jeg er lige nødt til at gå herud og kigge. Sidst jeg var en tur i bunkeren, mødte jeg et sandt pulverparadis. Det er ganske simpelt pulverprodukter nok til at kunne overleve en atomkrig. Men det holder jo ikke på en restaurant. Det er fjernet. Det er sgu da fantastisk, ikke? Det må jo betyde, at sovsen laves fra bunden. Der er jo ikke så meget at diskutere om. Vi har et lille mellemværende, Jan og mig. Vi skal se, hvordan det går med bærnæsen. Jeg tror, jeg nu på en jomfruhummersuppe. Og en kronjord. Og så kunne jeg godt tænke mig, hvis det var ved at dø af spænding over den her bærnæs. Hvordan det går med den. Og ja, Om det lykkes eller ej. Og få en lille smule ved siden af. det er i orden. Det er godt. Tak skal du have. Du ser glad ud her. Det er rigtig rart at se. Bo skal have en jomfruhummersuppe, og skal have en kronhjort, og så vil han gerne prøve banæssaucen. Så jeg skal lige banæssauce ved siden af. Okay. Hvad søren? Ja. Hej. Kom op til sådan en god dag. Ja, sådan er det. Jeg troede, jeg kunne trække solen med mig, men det kunne jeg ikke. Nej. Hvordan har du det med det nye, der er sket her? Er det begyndt at falde på plads? Altså helt på plads er det jo ikke, men det har givet en masse tanker, og ja, det er jo en meget sjovere måde at lave mad på, og mere spændende for gæsterne også, vil jeg sige. Ja. Og noget, der er værd at bygge på. Og det er noget, vi tænker over hele tiden. Nej, tak. Det var fandme hurtigt. Tak. Ja. Nu håber jeg, at den er bedre end den første dag, jeg var her. Der er ikke fisk i det her. Det er vand.
Måske lidt mælk. Hvad for en spiser jeg? Den eller den? Den, du fik i dag, det var den, der... Og det var den? Ja. Okay. Det er jo en. Det er jo rent. Jeg ved godt, det er mig, der har lært mig at lave det. Men det er da fantastisk, at han kan finde ud af at gøre det. Og de fortsætter. Men om Jan stadig kan finde ud af at lave bearnaisen, er det, jeg er allermest spændt på. Så er i hvert fald ikke skældt. Men de har ikke fået friske stykker i. Den er hæderlig, men den er heller ikke mere end det. Men altså, han har lavet sin egen legerede sovs. Nu står han og laver den selv derude. Det er ret godt. Og friske krydderurter. Der er enormt god smag i. Og jeg kan kun lige bortset fra kartoflen ikke genkende mig til, hvad jeg efterladt ham med. Hvad så er det nu, jeg skal have skideballe? Tror du skal have skideballe? Nej, det ved jeg ikke. Jomfruhummersuppe smager fantastisk. Dejlig. Enkel. Lige til. Kronhjortret smager rigtig godt. Men husk, bearnaisen også, ikke? Estragon. Mere af det. Mere af det? Ja, og den skal have mere smør i sig også. Okay. Altså, herregud. Det her måltid tåler ikke sammenligningen med den måltid, jeg spiste, da jeg var her første gang. Det gør det ikke. I er på den rette vej. Bare husk, bliv ved med at arbejde. Så tak for den her gang, Bavering. Ja, tak lige meget. Ha' det godt, ikke? Ha' det godt, ikke? Ja, tak lige meget. Til sidst så har man jo lært en hulens masse ting, som man kan bruge til noget positivt. Så. Jeg er en glad mand lige nu. Og det er jeg, fordi jeg lige har spist et rigtig dejligt måltid mad. Der er nogle skønhedsfejl. Herregud. De er jo glade for at gå på arbejde. Ja, det er da klart, det føler mig mere som en kok i dag, end hvad jeg gjorde før. Hvad mere er der at sige? De er på vej. De er ved at forvandle Rio Bravo. Og det er fandme godt gået.